En frostklar dag i november, med rim på buske og træer. Skønt solen skinner og himlen er blå, det mærkes at vinteren er nær. De sidste blade har sluppet sit tag, hvor frosten har bidt dem i natten. Og rimen glitrer på havens fliser, træd varsom, måske er det klatten. Troldhaslens grene er nøgne nu, den står som en smuk skulptur. Jeg tager en enkelt ind i min stue og beundrer den trolske struktur. Dagen er kort og solen går ned, luene rød bag en sky. Det pusler så stille i hængen, vores bue har nattelys. På aftenhimlen ses månen sejl, stjernerne blinker som natten. Jeg kan mærke på luften i aften, at det bliver frostvejr igen i natten.